så en Ardy Eagles. Så vi kan se på videoens omslag. Altså titel. Har jeg forstået foden. Og det er faktisk også derfor, at der ikke kommer så mange videoer med Magnus. Svær. Det er ikke så godt. Det er irriterende. Men vi ved heller ikke, om vi begynder at lave gaming-videoer på en anden kanal, eller hvad vi gør. Mm. I kan også se en af mine krykker. Nå. Den anden her! Ja. Og så min forbinding her. Ja. Så... Nå, så lige for tiden, så er det nok mest Noah, der er med i videoerne. Ja. Yeah. Men jeg kommer selvfølgelig også til at være med i nogle af videoerne. Mm. Ja. Yeah. Selvom det mest er Noah. Ja. Ja. Yeah. Hvad havde vi mere at sige? Nej. Det var bare lige, at jeg ikke lige kom til at være med så meget, selvom jeg stadig er med. Yeah. Ja. Hvad hedder det? På et tidspunkt, så får vi lige om lidt, så får vi også kameramand på. Ja. Skal vi nævne hans navn? Ja, han hedder Theo. Han hedder Theodor, og han går også i vores klasse. Ja. Og det kan også være, at måske Louis bliver med sådan nogle sketches og sådan noget. Ja. Nogle fra vores klasse, når vi laver sketch og sådan noget, de kommer sikkert også til at være med. Ja. Ja, fordi det er lidt svært at spille en sketch 2. Det var fedt, hvis vi var et par. Vi kommer måske også til at lave sådan noget, hvor vi samler et par drengene fra klassen, og vi laver Among Us i virkeligheden eller et eller andet. Hvem ved? Why not? Ja, yeah, why not? Så, ja. Yeah. Det var egentlig bare det. Hej hej! Hej hej! Hej hej! Ah, okay.